Jeg står nu på Randers Statsskole og har taget fat i en super elev, Nanna Høgh. Da der er opstået det problem, at Randers Statsskole har bestemt sig for at fælde alle træerne på grunden, da de hellere vil plante marguritter. Hvad synes du om det, Nanna Høgh? Jeg synes, det er meget latterligt, fordi jeg synes, træerne de gør en stor del af, hvordan statsskolen den er, og stemningen er her og sådan noget. Og så, jeg synes bare, at træer, som for eksempel det her, det har stået her i en masse år, og jeg ved, at det har stået her, da min bror gik her, det er 10 år siden. Han er 27 nu, og 28, og og jeg synes, altså, som I kan se deroppe, jeg ved ikke, om I kan se det, det kan I nok ikke, der er en rede fra en solsort, og altså, hvis vi fælder alle træerne, så mister vi jo alle fuglene, der er her. Som jeg også synes gør en hyggelig del, nu når man kan høre dem kvidre, og nu når man sidder ude på bænkene og sådan noget. Og så det, at de vil have marguritter, hvad skal det gøre godt for? Det fatter jeg ikke. Træerne, de er meget bedre. De giver både skygge sådan, til fredagscafé, nu når der kommer blade på, og sådan, det kan I se, at det er på vej. Så kan man sidde i skyggen, i stedet for kun at sidde i solen, så man ikke får solstik og sådan noget. Ja. Så siger vi tak til Nanna Høgh og tilbage til studiet.